Jamen det vi skal se i dag, det er hvordan man får en gammel slidt elmotor, der er helt mørk, til at ligne en spritny, så lortet kan køre igen. Vi har maskinen bare til det, som ser således ud, hvor man simpelthen placerer det gamle udtjente anker i maskinen. Det kan lige så godt være et anker fra en skyder, som i dette tilfælde fra en fjernstyret bil. Maskinen her kan klare det hele. Låser lige ankeret fast en gang her, og indstiller drejestålet. Sådan der, og så tænder vi simpelthen for den. Og så finder vi ud af, hvad for en dybde vi skal skære af i. Det skal vi der. Nu kan vi se, hvordan det gamle slidte cover på kommentatoren bliver skåret væk. Der. Op med ankeret igen. Og vupti, så har man spritny motor. Således, og så nemt er det.